på YouTube, så vil vi bare lige sige hej og fortælle lidt, hvem vi er. Jeg har barnet med i dag på arbejde, fordi hun er en småstøj, så vi gør en lille hyggetur ud af det. Ja? Vi producerer vores egne briketter på vores egen fabrik her i Hornsø, og det er 100% rent materiale, de her briketter bliver presset med. Ingen bindemiddel, ingen kemikalier. Presset til 3000 psi. Kom med og se, hvordan de bliver pakket. Det er dagens fangst. 960 kilo på en palle, 26,50 inklusiv levering. Vores nyhed er, at du kan købe 600 kilo på en palle til kun 1900 kroner inklusiv levering. Klik eventuelt ind og se os på Facebook, der kan I se meget mere. Det er en dejlig dag.